Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video. I dag har jeg en dum idé. En meget dum idé, og en idé, som der er dum. Jeg følte for at udfordre mig selv. Der er jo ikke særlig mange butikker, der er åbne. Vi er midt i en lockdown. Derfor så skulle jeg ligesom komme på en genial idé. Det blev så til en dum idé. Selv hvor mange gange jeg siger dum idé i den her video. Jeg følte for at udfordre mig selv og tage Bilka for at finde fede outfits. No, God, please, no, no! Jeg har aldrig handlet Bilka før. Jeg vidste faktisk ikke, at de havde tøj før i forgårs. I kunne forestille jer, at jeg var meget stresset over situationen. Jeg fik sammensat nogle outfits. Det var ikke nemt. Det var ikke fedt. Det tog lidt for lang tid, og jeg havde Astrids mor med ude på optagelser, fordi vi åbenbart begge to synes, at det er sjovt at tæse sig som tosser i offentligheden. Hvis du tænker, at det kunne være pisse sjovt at se, hvad fanden jeg har fundet på, om jeg rent faktisk kunne klare den her challenge og få nogle fede outfits ud af det, så skal du blive hængende. Og så er der vel ikke andet at sige, end jeg håber, I vil nyde det næste. Pray for me. Det er så dumt. Det er det dummeste, jeg har gjort i mit liv. Det er fucked up, og det... Spil klippet. Se det. Du har fundet noget lækkert, måske, eller hvad? Nej, altså, jeg græder lidt indvendigt over den her meget, meget fine idé, som så fandt på og påstod, Julie, der er så meget lækkert tøj i Bilka. Hvor er det så? Hvor er det? Den her ligner lidt den, jeg har på, udover den er i sådan mærkeligt stof. Men ja. Jeg tager, hvad jeg kan få. Altså, jeg tror faktisk, at gå i børneafdelingen, som du sagde før, ikke er en helt dårlig idé. Og det er lidt læderlugt. Ej, det er for nemt, det har jeg gjort så meget. Det virker lidt som, at vi er i sådan en mommy section. Det virker lidt sådan, ja. Så jeg bliver her. Jeg efterlader dig her. Der er vi ikke lige. Ja. Hvad er det for nogle ting med, at de begynder at lave mundbind, der matcher tøjet, og så sådan noget fedt? I found my section. Det er her, de vilde dyr bor. Altså, vi kunne også bare lave sådan en Joe Exotic. Lige med sådan en her og kaste den over. Hvad ja, ja. Det kan noget. Ellers bliver det så grimt, at det bliver pænt. Alle mand, sin smag. Til jer, der ikke kan mærke det. Jeg tror, vi er på 100% plastiksektionen. Det gør jo rundt i mit lille hjerte, der gerne prøver at være bæredygtig, ikke? Guys, jeg har fundet tid. Nej, den er faktisk rigtig fed. Hvorfor er den her ikke grim? Ingen af de her ting passer sammen. Det er også lige meget. Stort for processen. Hvor mange outfits har du ambitioner om? Jeg tænker jo 3. Nu tænker jeg ingen. Vi kunne jo også gå i herreafdelingen. Du siger noget. Jeg vil gerne snakke med, hvem end der har designet det her. Posttraumatisk stress fra dengang, jeg var 12 og havde de der skide rimestingsbukser. Den er der også i en fræk rose. Der må jeg jo nok sige pænt nej tak. Må du holde dig for øjnene, nu er vi i den frække afdeling. Endnu bedre, børnene. Fordi børn, de har style. Den er lige åbent. Men så skulle det være, fordi man ikke har noget indenunder. Så er det der, bliver sex af. Ja. Eller tror du, jeg kan købe nej, i børneafdelingen. Jeg synes, det er lidt upassende. Pas på jeres børn. Der var den. Jeg får idéer. Masser af idéer. Det er godt, om du bliver... Jeg får ingen idéer. Jeg kommer nu. Det her var jo min go-to hårde ting, da jeg var lille. Altså jeg føler, jeg har fundet ud af, hvordan vi redder dagens look. Glipper. Hold kæft, hvor vi prøver. Hold kæft, hvor du prøver. Jeg kan ikke sige, at vi ikke prøver. Jeg skal lige... Kan du så rydde ordentligt op efter dig? Nej. Jeg har fundet. Det er bukser. Der er nogen, der gerne vil have, at jeg skal se godt ud i den her video. Ja, der var de. Hvordan må man ikke det? Okay. Det bliver da alvor, Jule. Ej, det er sgu da meget fedt. Jeg havde det. Og det er med tilhørende maske. Jeg har masken lige her. Det var noget galt. Ja. Yes! Det er simpelthen det værre. Jeg har ikke lyst til at vise det. Hvorfor ligner jeg ikke kylling? Ja da. Jeg føler mig lidt som... Don. Jeg ved ikke hvorfor. Nej, det ved jeg. Der foregår spændende ting her. Der var den. Vi skal lige have twerk-testen, ikke? Men hvad med musik, den her tag? Det er så godt ud op i mit hoved, ikke? Ja, må vi se dit hoved? Børneafdeling. Skal du save the day? Ej, hvis det bare havde været bukser, og det lige havde... Ej, perfekt! Så, fuck hvor godt! Okay, spændende! If only I had boobs. Det er så fedt! Ej. Det er et helt outfit for børneafdelingen. Nå, hvad tror vi, der er for? Jamen, altså, det er det, vi har 6 ting, ikke? Ja. Mange ting koster 100 kroner, ikke? Men jeg har heller ikke helt styr på, hvad alt koster. Okay, 800 kroner. Okay.
Okay, som I kan se, så var det jo så turen til Bilka, og om den gik godt, om den gik dårligt, det vil jeg lade være op til jer. Ikke desto mindre er jeg kommet hjem med to helt fantastiske outfits, som ja, vi nu skal prøve på. Lad mig endelig høre, hvad I tænker, om nogle af de her ting er jeres boldgade. Var der nogle ting, I fortrød, jeg ikke tog med mig? I wanna know. Derudover, så synes jeg... Lorte YouTuber! I got my own hater in my own house! Så første outfit, jeg skal vise jer, det er mit safe outfit. Det er det, jeg tænker sådan, det kan jeg godt have på i offentligheden, og ikke tænke sådan, hvad fuck er det, der foregår. Jeg har valgt den her, det er alle pengene værd. Denne her nederdel fra, jeg skal have min, hvis det sagde, det koster. Jeg er ked i tæppet. Jeg er ked i mit tæppe. Au, jeg brækkede op. Bare lige så I ved, hvad I arbejder med. Jeg gad ikke tage bukser på i dag, så jeg har virkelig tæppe rundt om, og det er det, jeg glæder i. Fedt. Verdens bedste YouTuber. Jeg har min liste her af ting, jeg har købt for Bilka med priser. Bare lige for at sætte i perspektiv, hvor mange penge, jeg har brugt på de her fantastiske outfits. Kan du så sidde stille derovre, inden jeg kommer og flapper din ass? Hvad har jeg gjort? Shhh, lige meget. Hvad har jeg gjort? Lige meget. Så første outfit, det er det sorte outfit, og her der købte jeg en nederdel for 149 kroner. Det ved jeg ikke, om I synes er meget, fordi denne her nederdel indeholder jo en accessory, vi alle sammen bruger og har brug for i den her tid, nemlig et matchende mundbind. To fluer med et smæk. Jeg synes, det var en fed gimmick. Jeg er rimelig meget i tvivl, om det her mundbind overhovedet er lovligt. Men altså, god idé, sød idé. I appreciate it. 149. Så fandt jeg en skjorte, også til 149 kroner. I en extra large, fordi det er åbenbart det mindste, de har i Bilka. Hvad er det, der sker med deres størrelser i Bilka? Men nu kan jeg lige se, der var faktisk tilbud på denne her meget fine skjorte. Jeg fik 80 kroner i rabat, fordi den var på restudsalg. Så flottede jeg mig og købte mig nogle hair fake Dr. Martens sko til 250 kroner. Så lidt faktisk et dyre outfit for Bilka, hvis man skulle sige det. Men altså med en tilhørende hage, som jeg skulle til at sige mundbind med, så synes jeg altså, at det er meget fint. Jeg synes selv, det her outfit faktisk er okay. Altså jeg har lidt et love-hate relationship med den her nederdel. Jeg synes lidt, den skal dø. Jeg synes også lidt, den er cute. Men ideen er nice. Jeg kan godt lide det der oversize på oversize. Og så med de her støvler for neden, som jeg faktisk hader mindre, når jeg tager outfittet på, end jeg gjorde før. Så sådan, jeg føler, at det her outfit i sig selv sådan balanceres så godt, at jeg glemmer, at hver enkelt ting, jeg har taget på, faktisk er ret grimt. Hvis det giver mening, fedt. Hvis ikke, I'm sorry, jeg har ikke nogen bedre måde at beskrive det på. Jeg kommer nok ikke til at bruge nogle af de her ting igen, men fordi jeg er rigtig gerne vil prøve at være bedre til ikke at smide ting ud, eller bare købe ting for at købe, fordi vi vil alle sammen gerne prøve at være mere bæredygtige, så har jeg også lidt valgt de her items, fordi jeg et kan bruge dem til rigtig mange DIYs, jeg har gang i herhjemme. Som I ved, kan jeg rigtig godt lide at prøve at lege, jeg kan finde ud af at sy herhjemme, så sådan, derfor synes jeg, at det var en win-win for mig, at jeg kunne lave den her video, og samtidig også ved, at jeg kan bruge de her ting efterfølgende, og jeg ikke behøver at returnere det eller smide det ud. Så er vi jo nået videre til mit lidt mere sådan questionable outfit. Jeg har stadig ikke helt fundet ud af, om jeg synes, det virker. Det var virkelig svært. Jeg havde bestemt mig for, at den her bluse ville jeg rigtig gerne have, men sådan, hvordan det skulle styles, var lidt bare sådan nærmest umuligt. Og så tænkte jeg sådan, okay, vil du have virkelig så godt bare fuck det op. Jeg tænkte også mere Kylie Jenner-agtigt, sådan ting, der er sådan lidt kikset, men fordi man tager det på, og man styler så pænt, så bliver det nice. Jeg prøvede, okay. Jeg fandt de her super lækre leggings. Jeg tror aldrig, at jeg skulle købe leggings. Jeg har købt leopard leggings, okay? Og de kostede simpelthen. Ej, det er løgn. Det var fra børneafdelingen. Jeg kan åbenbart være i en størrelse 15 år. Min røv har aldrig været mere tilfreds med den melding. Og de kostede 100 kroner. Til den, så gik jeg ikke særlig meget længere væk end bare lige næste række. Fordi at, jeg fandt endnu en børnebluse til det her outfit. Den hed bare Junior T. I en størrelse 8-10 år. Fordi den passede bedst. Jeg troede ikke, jeg kunne synge lavere. Det kunne jeg godt. Jeg siger ikke mere. Den her Junior T, den var også lidt pricey, den kostede 79 kroner. Hvilket jeg synes er lidt dyrt for børnetøj, men ved du hvad, jeg tager det, det er fint. Jeg synes faktisk den er fed, og den her bluse har jeg tænkt mig at beholde. Jokes aside, jeg har tænkt mig at bruge den her bluse. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvad jeg synes, der ville kunne passe til det her outfit. Fordi jeg blev enig med mig selv om, jeg blev nødt til at blive højere, fordi ellers lignede jeg en spade. Og jeg blev nødt til at have nogle sko på, der ikke får mig til at ligne en... Jeg fandt de her hvide pumps for 149. Nu har jeg ikke prøvet det på, men ind i mit hoved ser det meget nice ud. Så forhåbentlig ser det også meget nice ud. Det må jo være op til jer at finde ud af, om jeg har fejlet stort på den her. Ja, det er måske lidt mere sådan prøvende og lidt mere sådan en meget, meget billig knock-off af sådan et Kylie Jenner cute outfit. Men fra Bilkas synspunkt, der tænkte jeg, at jeg fandt Bilkas synspunkt meget godt gået. Det var jo så mit billige outfit. Muligvis fordi jeg købte hele børneafdelingen. Men ikke desto mindre et outfit for Bilka. Jeg brugte lige knap og nap 800 kroner, men jeg fandt to outfits. Altså da jeg var i gang med at kigge, jeg sagde flere gange til Astrid Smøger,
var sådan, jeg giver op, jeg har ikke lyst til at lave den her video, for det kommer ikke til at ske. Ja, man må godt være stolt af sig selv. Jeg er fandme stolt af mig selv. Hold kæft, hvor har jeg været dygtig. Altså. Og så synes jeg egentlig bare, det er op til jer at finde ud af at rate de her to outfits. Er der noget, der kan noget? Er der noget, der er helt i hampen? Jeg skal videre til et billede for mit hashtag, fordi det skal I selvfølgelig ikke snydes for. Billedet i dag er for fucking fashion, og det er fordi, at jeg bliver bare glad af at se på det. Der er sne, der er også sne ude foran mit vindue lige nu. Hun rocker et rimelig fedt vinteroutfit. Vi bliver viben på det her billede. Så klart, gå ind og give hende noget kærlighed. Hvis det er, du selv kunne tænke dig at være med, husk at hashtagge dit billede med Julie Hermann Style og tagge mig, Julie Marie _ Hermann. Så kan det være, det er dig, der er med i næste slutning af min video. Og så... Er livet hårdt? Jeg tror, jeg skal lige tjekke, hvad det der går ud på. Giv nogle kysser og krammer, så hun bliver glad. Og så ses vi i min næste video. Like, abonner og kommenter. Vel? Hvad er det, Musse? Hvad så? Can be loved again. Welcome to the next level. Making beats in my cave. Can be loved again. Welcome.